Det er præcis 366 dage siden de sidste racerunning-atleter forlod Trafalgarskolen og Frederiksberg Stadion. Siden har tiden sneglet sig afsted, lokalerne stod tomme og vandet dryppet trist igennem hanerne. Men nu, mine damer og herrer, racerunning-atleter, familiemedlemmer, hjælpere, frivillige klassifikatører og seere derude, nu byder vi igen velkommen til Nordic Race Runners Camp and Cup 2012, og lige så vigtigt, velkommen til Race Runner News med Rasmus Nielsen! God aften. Det er fjernsynet. Velkommen til Race Running News, vores ultra-sublime, yber-kudyle professionelle nyhedsmedie, der slår TV2 News og alle andre af verdens nyhedsmedier med atletiske længder. Mit navn er Rasmus Nielsen, og jeg er aftens vært, da tidligere års vært har valgt at trække sig, da han selv mente, han var for ukampdygtig til vores super ambitiøse medie på grund af en brækket tog. Dagen i går gik med ankomster og indlogering. Vores reporter Emil var sendt ud i marken og interviewede deltagerne for at aflure stemningen blandt campens nybegyndere. Det er ikke nogen helt almindelig dag på Trafalgarskolen på Frederiksberg i København. De vægge og rum, som normalt danner rammen omkring skolingen og Frederiksbergs børn, vil i disse dage blive forvandlet til noget større. Netop her vil et udpluk af de bedste racerunning-atleter verden over mødes for at træne, konkurrere og være sammen over de næste 6 dage. Her vil det ikke være læsning, skrivning og opdragelse, der er i fokus, men den maksimale ydelse, kroppen og sammenholdet. Der skal ske noget stort. Hej! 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 Velkommen til! Hvilke 3 ord synes du bedst muligt beskriver campen? Hygge! Seje løber og fed træning. Hvis du nu var et dyr, hvilket dyr ville du så være på en race runner? En har? En kæbra. Ej, det her, det skal jeg lige tænke over. Fordi det kommer an på, hvilket humør jeg er i. Så kan man ikke sige, at jeg er sådan et fantasidyr. Altså, med en snabel og med et par store ører og, ja, og en lille hale. Og den kan også godt pive som en mus. Fordi det der med, når det gør for ondt bagvis, så kræver det jo ligesom, at dyret kan pive, ikke? Fordi det gør ondt. Og samtidig så kan det også godt brøle, så en kombination af en abe og en elefant og en tiger og en løve. Så tror jeg, vi er der. Hvor mange guldmedaljer tager du med hjem på søndag? Tre ord, som du synes definerer campen, som beskriver campen for dig. Man møder mange mennesker. Det er gode sociale samvær. Ja. Og god motion. Man får løbet godt og får brugt sin krop. God motion. Ja. Man oplever en anderledes form for ferie, og man får oplevet nogle anderledes ting, end man gør til hverdag.
Kan du prøve at beskrive, hvad du tror gør dig til en god race runner? Altså, man skal ikke blive så hurtigt, og det tror jeg ikke. Hvem tror du er din nærmeste konkurrent? Alice. Har du en forventning om at tage nogle guldmedaljer med på søndag, og i så fald, hvor mange? Nej. Nej? Hvis du nu skulle give et godt råd til en aspirerende race runner, hvad skulle det så være? Nu når du, som du selv siger, er en gammel krave på det her felt. Ja, så skal man passe på ikke at slide for meget på flappen. Selvom der er færre nationer med i år, så er der mange nye internationale debutanter på campen. En af dem er Brynolf fra Sverige, som vi har talt med. Hej, jeg hedder Brynolf og er 14 år og bor i Västerås i Sverige. Og jeg har holdt på med race running i ungefär 1,5 år. Lyder! Kom, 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 kom! I fritid brukar jag ofta springa race running och lyssna på musik och åka motorcykel med pappa och så. Jag brukar ofta springa på 100 meter och 200 meter. Ibland så springer jag 400 meter också. Men ja, och sen har jag mest guldmedaljer hemma och så. Nu är campen officiellt skulle igång. Som upptakt till vad vi har i vente den 14 juli vill vi nu presentera ett tillbakablick på stävnedagens sista år. We'll be right back.
high. Pretty soon it will be tired. I spend the day all by myself. A rich man without his wealth. Sometimes I get it wrong, but I'm not the only one. Det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med. Jeg har været super god. Jeg har været super tilfreds som dagens vært, især når jeg tænker på hele RaceRunningsfondens penge, får jeg i løb, samt Mansa Siddiqui's bilnøgle. Der er noget om snakken. Vi ses på bakken.